Hvad kom til nye video, gutter? Sådan en, der blev vandkølet, som I kan fucking se det her. Det er pisse fedt. Og den har fået indtaget kæmpe på alt muligt. Altså, den er målt til 107. Indtil videre. Men altså, den er... Den rykker bare til med det samme. Se, hvordan jeg bare spiser håndtaget. Sådan der. Det er fucking ærligt, det her. Fucking gider I de her bukser her? Skal vi lige tage et review her? Kun 104. Skal vi have en flyby? Skal vi have en flyby? Flyby! Hvor henne? Vi skulle bare lige ud på en ny landvej.
darfst halt auch, ach, du darfst halt frei bei. Ich mag mein Arzt in Tigern, also ein TikToker, genau. Despecho. Oh,
Er vi klar? Hvad fuck var hans problem? Hva? Han gav mig bare fuckfingeren. Var det fint, at du kører på baghjul? Det tror jeg. Fucking homo alligevel. Ja. Bare fordi han blev misbrugt som barn. Ja. Det er de fucking sten på Det er altså ikke min yndlingsluk. Det er det altså ikke.